Jeg kunne bare skrive... Ah! Er det pureste siv, Jannis? Real. Yup. Ikke mig! Altså, Jannis, synes du Ja. ikke mine tårne slags her, de er bedre end dine? Jeg er ikke Helt lavet seriøst. Vand i en alderdomsland. Okay, hvor jeg gør det. Med et sut. Med sut pik. Jannis, Mikkel, du må gerne lade være med sut pik. Lige med det samme. Ellers siger det til din mor. Nej, Jannis! Havde vi ikke en aftale? Okay, det bliver til mig. Det bliver til mig nu. Nå, nej! Du var for sent på den. Jeg er for tidlig for